Du er altid så levende, ikke? Når du virkelig er her. Er det den største fornøjelse? Ja. Jeg føler det også. Virkelig? Ja. Det er som om ja, Mamoto. Når jeg er sammen med dig, finder jeg altid roen. Når du siger det, gør det mig oprigtig lykkelig. Sådan her, altid. Når tiden kommer til at skilles, føles det så smertefuldt at slippe. Jeg har det på samme måde, virkelig. Fuwa-chan. Personen ved siden af dig. Hvem? Det var så sjovt igen i dag, ikke? Næste gang håber jeg, vi kan besøge mange flere steder sammen. Millimeter, ja. Din hånd. Vi holder hinandens hænder. Fu-chan. Så det var ikke kun mig. Så pas godt på dig selv på vejen hjem. Vi ses igen. Tak for i dag. Pas på dig selv. Undskyld mig. Ja, med Fuwa. Hvad er dit forhold egentlig til hende? Med Fuwa-chan. Jeg er faktisk i et forhold med hende, hvis jeg må sige det sådan. Undskyld, hvad? Forhold? Hvad snakker du om? Fuwa er min kæreste. Ja, min hvad? Hvordan tør du bare sige sådan noget? Hvad? Nej, du må da tage fejl. Det er bare en misforståelse, ikke? Misforståelse? Fuwa-chan er min kæreste. Forstå det nu. Sådan noget kan du ikke sige. Det er forkert. Fuwa-chan. Min kæreste. Det er sandheden. Nej. Hvad snakker du om? Hvorfor er I sammen? Hvad? Nej, sammen. Selvfølgelig, fordi hun er min. Vi er bare ude på en date. Så betyder det, du også betaler Fuwa-chan for at være sammen med dig? Nej. Jeg betaler også. Selvfølgelig. Og jeg har gjort det meget længe. Utroligt længe. Det har kostet mig 4 cifre. 4 cifre? Er det sandt? Du også? Ja, altså. Jeg må indrømme. Lidt pinligt, men... Ja, jeg også. Så det var ikke kun mig. Men... Nej, det lyder alt for dramatisk. Men alligevel, det var ikke kun mig. Hvad? Umuligt. Det kan ikke være rigtigt. Så mange gange virkelig. Det her er altså alt for meget. Jeg afsluttede en helt almindelig universitet og fik et arbejde i en almindelig virksomhed. Men jeg bar på en hemmelig bekymring. Altid kommer der en ny taske snart. Jeg vil virkelig være blandt de første, der har den. Og jeg vil jo også forny mine negle. Bare for at skinne lidt mere. Men hvorfor koster det altid så mange penge? At polere sig selv er min livskraft. Det er sådan, jeg føler mig levende. Men med en almindelig løn på bare 180.000 yen i hånden, kunne jeg aldrig helt leve op til mit liv online. Penge. Gid de bare faldt ned fra himlen. Undskyld, jeg kom for sent. Nej, slet ikke. Jeg ventede ikke længe. Undskyld igen, velkommen. Jeg vil gerne have den der. Selvfølgelig. Millimeter. Undskyld. Jeg skal lige svare på en besked. Ja, bare gør det. Men altså, er det ikke mærkeligt, at mor inviterer mig ud at drikke? Skete der noget? Ja, faktisk. Her, værsgo. Tak. Mange tak. Skål. Så, fortæl mig. Faktisk.
Bare arbejde giver mig ikke nok penge. Jeg kan slet ikke bruge nok på at forfine mig selv. Men se på dig, du har jo altid de bedste ting. Så jeg tænkte, måske ved du noget om penge. Var det bare det? Så du har faktisk pengeproblemer? Ja. Hvis du virkelig mangler penge, så se her. Hvad? Hvad mener du? Det står lige her. Følger du denne manual, så er 1 million hurtigt tjent. Sidste måned fik jeg selv i alt 3 millioner. I gaver. 3 millioner, ja. Utroligt. Men altså, lyder det ikke for godt til at være sandt? Nej. Denne manual er ægte. Det virker virkelig. Det er ikke svindel eller noget så grimt. Det er bare, at mændene, som prinser, falder ægte for mig. Og så giver de mig penge frivilligt. Derfor er det jo ikke noget ondt i det. Sådan er det faktisk, ja. Derfor. Fuva, du burde også prøve det. Denne manual er for piger, der vil tjene mere og løfte deres indkomst til nye højder. At give mændene glæde klasse 5 betyder, at gaverne flyder tilbage til dig. Så, hvor skal vi hen næste gang? Akvariet? Måske. Akvariet. God idé. Hvad vil du se? Pingviner. Jeg har aldrig set dem, og vil gerne prøve. Pingviner, du har aldrig set dem før. Virkelig? Så lad os tage afsted til akvariet. Ja, lad os gøre det. Ja, selvfølgelig. Jeg glæder mig. Hvor end du vil hen, Fuva, så tager jeg dig derhen. Virkelig? Ja. Hvad er der galt? Hvad er der sket? Er du igen fanget i pengenes skygge? Ja. Sandheden er, at det er sådan. Min mor er blevet syg. Forsikring dækker det ikke. Omkring 1 million yen. Så meget. Det ser ud til at koste. Jeg forstår. 1 million, altså. Okay, jeg har besluttet mig. Så, jeg betaler det for dig. Hvad? Jeg kan ikke tage imod det. Hvad siger du dog? Mellem os to findes der tillid, ikke sandt? Ingen grund til at tøve. Så her. Se. Tag dette. Tak. Et stykke papir. Hvad er det? 1 million yen. Er det en joke? Du er morsom. Det er ingen joke, det er alvor. Det passer perfekt til dig. Hey, Fuva. Du ved, du leger ofte med andre mænd, ikke sandt? Hør her. Jeg så dig forleden. Sammen med en fremmed mand på gaden. Da jeg spurgte den mand, indrømmede han. Hør her. Fuva. Du ved. Du narrer mange mænd, mig inkluderet. Er det ikke sandheden? Så hvad siger du? Du tager fejl. Det må være en anden. En anden? Jeg ville aldrig tage fejl af dig, Fuva. Aldrig. Jeg har virkelig ikke gjort det. Den mand, jeg fangede, sagde, han betalte 10 millioner yen for. Hey. Hvad er det?
Du narrer mænd, suger penge ud af dem, og lader dem stå tilbage. Det grusomt, synes du ikke? Alt for grusomt. Det er ikke en anden, det er dig. Eller er det bare min fantasi? Ja. Gav dig 10 millioner helt frivilligt. Vi plejer at mødes her. I dag er stedet kun for os. Sammenlignet med de 10 millioner, jeg gav dig, er dette sted billigt. Meget billigt. Så hvad siger du nu? Undskyld mig. Jeg gjorde bare, som min ven sagde. Jeg læste manualen. Ja, den manual. Så du fulgte den bog. Og narrede os. Ikke sandt? Nej, jeg narrede jer ikke. Men hør her. Med sådan et smukt, uskyldigt ansigt. Og alligevel narrer du mænd. Du er en farlig kvinde. Jeg er ked af det. Ja, vis mig dit ansigt.